Ellie, skulle vi lige have et billede af køkulturen? Og det får hjem i øjeblik. Lille blikøje. Ja, jeg flytter tillader de. Tillader de der, hvor den gamle dame lige kom forbi. Tak. Og dem. Tino. Hallo og halløjsa. De skal lige holde deres plads i køen. Der er pladser nok til alle. Jeg tror ikke lige, far fik fat i frøkens navn. Jeg må lige bede dem om at respektere vores regler. Hallo? Hallo? Jeg tror, batterierne er gået i stykker til fars høreapparat. Der gælder de samme regler for dem, som der gælder for alle mulige andre passagerer her. Ellie, kan du se, om jeg stikker en halmbal ud af øre på far, så der ligesom er blokeret for frøkens venlighed? Ivar, han altså minder om Walters far. Tre pladser i rygesalongen, lige op ad barns hiverplejs. Tak. Det var da ikke så slemt, vel, fars lille sure citrontræ.